Hvad så? Er du mad? Fuck det. Jeg gider ikke købe en gun i den her runde, jeg sparer igen. Det gør jeg sgu også. Det skal ikke være en sparehjul. Det skal heller ikke være. Det skal ikke bare fordi det var lavvand. Det giver ingen mening. Kom nu af for fanden! For fanden! Det kommer sgu da for fanden. Bro. You are too Shut slow. up. Shut up. Shut down. Shut down. Kom, lad være med at være så ondt mod dem. Jeg siger bare shut down. Hvor kommer de hen? Kom i! Jeg har taget en short. Info! Jeg kommer i langt. Hvad laver I for? Okay. Jeg laver ikke noget specielt. Kill dem bagfra. Jeg prøver. Jeg kommer. Satan, han flasher. Den kommer. Hjælp for helvede! Jeg har allerede dræbt en mere. Hey, nu fuck se. Øj. Nu dør ham. Fuck. Kom i altså. Hold Nu bliver jeg så sur. Jamen, Okay, det er meget messenger, mand. jeg har et liv. For helvede. Jeg er lige så dårlig som dig. Der er en, der kaster en flash. Og for satan, der er mange derinde. Lad det være. Det blev mange der. For helvede, hey. Behind! Ej, fuck hvor pinligt. Vi går bare ud efter guns herinde, og så dør vi. Stemmer forbi. Jeg stemmer på, at du dør lige om 3 sekunder. 1, 2, 3. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Øj, han stod der med AV igen. Jeg tror lige, jeg går forbi. Han skadede mig engang i liv. Yes. Ved du, hvad jeg spiser? Pis. Jeg troede, han blev flashet. Det gjorde han en gang. Og... Just rush them. Nu er det der. Hey, I bliver der. Så står jeg bag kasserne. Okay. Nej, kom, du skal lige hjælpe mig med noget. Hvad? Hvor er du hen? Jeg går derovre i kasserne. Her står jeg også. Nej, hey. De skal jo tro, der er nogen deroppe. Godt. Hov, hun er skød med vilje, hvor det fedt. Hvad fanden? Look at that face, I can make. Kommer der ikke knap nogen? De flasher. Kommer der nogen? Ja, der kom en. Jeg ramte ham. Han er low. Han hopper over. Han er til venstre. Behind. Nej. Jo. Åh! Hvad laver du herinde? Kom i gang. Jeg griner af dig. Kommer der ikke nogen? Nej. Au! Behind. Kan du bare skrive? Han skal lede efter mig. Nej!
Nej. Der er 20 sekunder. YOLO habibi. YOLO, YOLO habibi. Jeg tager de gode